mis amiguitos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Yo me llamo Pirulino. Así que aquí les vamos a presentar un video de chiste para que lo disfruten. A las mujeres les recomiendo que se metan al baño porque de la risa se van a miar. Y a los hombres también les recomiendo que se metan al baño porque de la risa se van a cagar. Okay, der er fart på. Hurtigt over bunden. Let's go, der er fart på den her. Vi kan slå tiden om rekorden. Der er fart på. Okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihøjen. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak, nej tak, ja tak, ja tak. Ja, der er fart på, okay. Det ser godt ud det her nemlig. Forbi Kolonihøjen, op over vinden. Ja tak, ja, op, de klarer den, nej. Okay, I har den, drenge, I har den. Jeg tror på, ja, over, ja, godt klaret forbi. Okay, det er god fart. Hen over forbi Kolonihøjen. Der var det. Nej, nej, det mener I. Ja, tak. Okay, god fart. Okay. Kommer I over med den? Ja, tak. Øj, nej. I ryger allerede af her. Cykelbanen, når de kommer kørende ret hurtigt ned, hurtigt over. Det kan være en hurtig tid der måske. Forbi Kolonihøjen mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja.